I samarbejdet med 3 Business, der oplever vi, at de forstår, hvad vi bruger deres løsning til. Så de har ikke bare solgt os et SIM-kort, de har solgt os en løsning. Mit navn er Marie Skovenborg, og jeg arbejder med netværksløsninger her i Global Connect. Vi bruger 3 Business og har brugt dem igennem mange år. Først på medarbejdertelefoni, og sidenhen så turde vi godt begynde at bruge dem også på de kundevendte løsninger. IoT spiller en stor rolle inden for fremtidens netværksløsninger, både når det kommer til SD-WAN og intelligente wifi og cloud-baserede sikkerhedstjenester, hvor IoT jo både er noget, der hjælper os og giver os nogle muligheder, og noget, der giver os en masse udfordringer, fordi der er SIM-kort i alt. IoT-løsningen fra 3 har gjort det muligt for os at have en bedre kvalitet på vores produkter, fordi vi via 3-SIM-kortet kan nå vores udstyr lige meget, hvor det står. Og det er en global aftale, så det gør det også muligt for os at levere uden for Danmark, uden at skulle have en masse forskellige aftaler med lokale teleselskaber. Samarbejdet med 3 Business er unikt i den forstand, at jeg tror, det er den leverandør, vi har færrest problemer med. Hvis der dukker et eller andet op, så bliver det hurtigt løst, uden at vi skal eskalere det op i ledelsesrækkerne. 3 Business adskiller sig fra andre teleleverandører ved at have en rigtig god forståelse af, hvad vi bruger deres produkter til, og være meget tæt på os og være meget fleksible i samarbejdet.